I dette indslag besøger vi Vanebrudspalæet på Søren Friksvej 20, hvor Thomas Vågemod fortæller om at føre visioner til virkelighed. Din hjerne får et boost bare ved at komme ind i Vanebrudspalæets helt unikke lokaler. Har vi brug for et boost her ved nytår? Når det er nytår, så er vi fyldt med lyst til alt muligt, vi gerne vil lykkes med næste år. Og vi er også fyldt med lidt frygt for alt muligt af det nye, uventede. Det hjælper vi med at få bukt med. Har du et eksempel på nogen, der egentlig har et problem, når vi lige kommer over nytår? Jamen altså, der er jo hårdere ting, vi gerne vil derhjemme, men på vores arbejdsplads, der vil vi typisk gerne lykkes med at stresse noget mindre. Vi vil gerne have hjem fra arbejde og se mere til vores familie, fordi vi har ikke fået rigtig dyrket familien helt så meget sidste år. Det er i hvert fald nogen, der vil. Vi vil gerne lykkes med at få mere styr på vores arbejdsrutiner, sådan så vi får mere for hånden og ikke står klokken 4 og tænker, ej, nu nåede jeg gerne en halvdel af det, jeg vil i dag. Alle de mærkelige ting, der er herinde, betyder det noget, når I arbejder med folk? Så grundlæggende set har vi nogle metoder, som handler om, at vi på et tidspunkt skal være i stand til at være helt ærlige om, hvad det er for et problem, vi har, vi er rigtig trætte af. Og det kræver, at man er lidt et trygt sted, så vi har bygget det her rum til at være trygge i. Så er der et tidspunkt, hvor man skal være virkelig god til at få nye idéer, og der har vi bygget det rum, der er inde bag det her skabslåge, som vender fuldstændig på hovedet, og derinde der får det med det samme hjernen til at tænke, ah, der er også noget andet, der er muligt. Så på den måde er huset faktisk designet til at bryde vaner i. Hvis jeg lige sådan skulle vise det lidt på et billede, jeg har fået tegnet for mange år siden, så er sagen egentlig sådan, at vi inde i hovederne har en sådan slags brandalarm eller røgalarm, som består af en evne til hele tiden at sige, shit mand, nu er tingene ikke, som det plejer, nu er der noget galt. Og den røgalarm, det kan for eksempel være ham her, som er sådan lidt, åh nej, nu sker der noget nyt, det orker jeg ikke. Og hvis vi alle sammen fuldstændig bliver ramt af den røgalarm hele tiden og begynder at brede det ud til hinanden, at vi orker ikke noget, og vi kan ikke noget, at ingenting kan fungere, så kommer det altså ikke til at være særlig nemt at komme igennem en corona sammen. Så heldigvis har vi også nogle andre evner inde i hjernen, og det er evnerne til at drømme om, hvor fedt det kunne blive, evnen til at få alle de idéer, vi overhovedet vil have, evnen til at lave den skarpeste Olsenbanden-plan, eller evnen til at ture og prøve små ting af. Hvis man nu skal i fat i dig, hvad gør man så? Jamen, jeg har jo været solo i det her foretagende i mange år. Der skulle man bare normalt gå ind på vanebrud.dk og finde mit nummer. Men nu har jeg jo fået en kompagnon, og det er Søren. Så han sidder klar på telefonen.